Jo, eller det ligner, du har sådan en lang tisse med. Den er sgu da drej. Jeg ved ikke, om jeg kommer på det. Den er meget... Det ved jeg ikke. Jeg ved ikke, om det gør den glad, så bliver den meget... Så kan den tage det. gør jeg. Den er lidt. Hallo, gider du ikke godt lade være med at snakke i telefon hele tiden? Snakker du til telefon? Ja, det gør jeg fandme. Ja, okay, men hallo, du kom i morgen, gjorde du ikke? Nå, jeg skal op og have fjernet det der kamera. Fordi jeg tænker, du bare snakke. Vil du godt være med, ja? Det gør jeg ikke. Nej. Jeg kan godt snakke med dig. Hallo, du skriver til mig, når du kan tale med sig. Er du med? Du skriver til mig, når du kan tale med sig. Nej! Ej, altså. Ved du hvad, du skal ikke trække det med din dør. Hov. Ej. Okay, hvor er I flotte. Lule, gas ned. Gas ned. Lule, din lille bag skide hver. Jeg føler mig som juletræ.